I dag der skal vi spille Among Us, men med fans. Der er nogle imposters. Imposters skal dræbe crewmates, og crewmates skal finde ud af, hvem der er imposter og hvem der er morderen. Og jeg tror lidt, det bliver en udfordring i dag, det her med fans, fordi at jeg kender jo ikke rigtig de her mennesker, jeg skal spille med. Men de kender jo lidt mig. Og jeg ved ikke, om det er til deres fordel. Så jeg har lagt et billede ud på Instagram og spurgt, om der er nogen, der vil spille med mig. Der var ikke sindssygt mange, der gad at spille med mig. Men der var nogen, der ville spille med mig, og dem skal vi spille med i dag. Og det bliver lidt spændende at møde dem og sige hej til dem og sådan noget der. Apropos Among Us. Jeg har lavet en Among Us-sang. Det kan godt være, jeg virker sus, men det gør I andre også. Og hvis du gerne vil høre den, så ligger der selvfølgelig et link nede i beskrivelsen. Okay, så skal vi bare vente på, at folk kommer ind. Og nu går jeg ind i chatten, hvor vi snakker sammen. Hallo! Hej! Hvad så, Morten? Hej, hej! Så kan vi ikke lige alle sammen fortælle, hvem vi hedder, og hvad vi laver til dagligt, og hvad vi køber, om det er økologisk, eller om det er normal mælk? Du starter. Dig, hvor der står dum med. Jeg hedder Mads. Hej, Mads! Jeg hedder Villas. Jeg er 15, og jeg er Mortens deltidseditor. Det er faktisk en sjov historie med Villas, ikke også? Mig og Villas, vi lavede en video for mange år siden, hvor jeg lavede sådan en Minecraft-video med en følger, og det var så Villas. Og så siden da, så er jeg faktisk fuldt Villas på hans YouTube-kanal, og så har jeg bare synes han har klippet sygt godt, og så er han blevet min editor nu. Jeg er Gustav. Hej Gustav! Så har vi en, der hedder Cecilie her. Hej Cecilie. Hej. Hej. Hvad hedder... Nå, du... Okay. Hvad laver du til dagligt? Jeg rider 4 gange om ugen. Hvad spiser du til morgenmad? I dag har jeg spist ikke noget. Okay, vi bliver så meget klogere på hinanden. Men Cecilie, husk, at du skal spise morgenmad. Det er dagens vigtigste måltid. Okay, det er nogle besynderlige typer, vi har her. Så har vi Timmy. Ja. Timmy, kan vi lige tale lidt højere? Nej. Det var lidt for højt. Nu larmer du lidt. Hvad så, Timmy? Er du klar til at spille Among Us med os? Ja, men jeg er bare rigtig dårlig. Så har vi den. Hvad hedder du? Densi? Nej, jeg hedder Christoffer. Okay, du hedder Christoffer, men folk inde på Counter-Strike kalder dig for Densi. Har jeg ret? Hvordan vidste du det? Hva? Jeg har en rigtig stalker herinde. Hvad mangler vi? Mangler dig, Mark? Så, Mark, stund stille. Jeg prøver lige at tale med dig. Jeg hedder Mark Hammergrøn. Jeg er 17. Hvem mangler vi at snakke med? Har vi snakket med dig, Anna? Det kan jeg simpelthen ikke huske, det tror jeg ikke, vi har. Jeg hedder Anna, og jeg er 13 år. Okay, så jeg kan mærke, at aldersgrupperne de er sådan lidt meget forskellige her, og jeg føler mig lidt gammel. Hvor gammel er du? Det skal vi ikke snakke om nu. Jeg synes også bare, vi skal i gang nu, og lad os dræbe hinanden. Eller jeg mener, jeg skal lige sikre mig, at der er nogen, der ikke kan høre mig. I kan ikke høre mig, vel? Mig og Villas, din rolle er at dræbe. Det er meget, meget spændende. Det kan være, at vi lige skal følge med Villas egentlig. Okay, jeg ved ikke, hvor han er. Det kan også bare være, at vi skal rende rundt og dræbe nogen. Ej, det er sådan helt synd, jeg skal dræbe nogle af mine følgere. Ej, vi dræber ham her. Hov, det kan være, vi skal skylde skylden på hinanden endnu. Wow. Okay, jeg så en eller anden gul figur rende hen til det der døde menneske. Ja, det var mig, men det var, jeg skulle til at gå ind til min taske, og så fandt jeg en død krop. Og så ved siden af så jeg Morten, der var løbet hen mod os. Men jeg synes stadigvæk, at den gule er lidt mistænkelig, fordi at det... Vi ser på det. Det er godt, Morten. Okay. Det er godt, Morten. Okay. Jeg kom til at stemme på Morten. Men var der nu, hvad hedder du nu, Reznov? Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad du hed i virkeligheden. Det er Gustav. Det er Gustav, ja. Det går strålende. Der er stadig ikke nogen af dem, der har fattet, det er mig, der har dræbt personen. Vi skal bare blive ved med at skyde skylden på en masse andre. Så lader vi ligesom, om vi laver en task her. Nej, hold da op, vi laver en task her lige nu. Det kan godt være, vi skal dræbe den gule. Nej, det gør vi ikke, fordi det er den person, vi skal skyde skylden på. Vi dræber ham der nu. Og så skynder vi os lige væk. Nej, Anna så det. Okay. Jeg så Morten dræbe. Det var overhovedet ikke rigtigt, det du siger. Altså, jeg har lige lavet weapons, og jeg tog den der asteroide-ting. Så går jeg ned til admin, og så ser jeg Morten dræbe. Og jeg vil også lige sige, at jeg så igen Gustav kom gående forbi der, hvor personen døde. For jeg så også personen, der hvor personen var død. Jeg har ikke en idé. Men det er Morten, jeg så Morten dræbe. Jeg synes slet ikke, det giver mening. Det siger lige. Hvad er det for noget? Desværre. Det giver ingen mening. Det fortryder I. Eller ikke. Ej, hvorfor er jeg blevet rød nu? Ej, det er det værste. Jeg gider simpelthen ikke være den her. Jeg skal simpelthen ikke være den her farve her. Hvorfor? Så, nu er jeg en helt anden farve igen. Dejligt. Ja, det var bedre. Du ligner mig nu. Der er to imposters iblandt os, og jeg blev imposter. Okay, så skal vi bare dræbe alle nu. Nå, ja, okay. Nå, hvordan åbner man en? Hvem sagde pølse? Nu skal vi lige åbne vores kort her, som jeg endelig har fundet ud af, hvor man åbner. Hvor er jeg henne? Når jeg er der, så skal jeg bare herinde og klare et eller andet. B her, så. Det er Timmy, han er lige dead body electric. Gustav, det er Timmy. Okay, Timmy, sig noget. Timmy, du kan lige få lov at svare dig. Ja. Sus! Det er sus, det der! Væk med ham. Væk med ham, mand!
Du fik ret, Anna. Jeg vidste det. Det er faktisk min skyld, at vi binder nu. Jeg nåede slet ikke at lave min task, jo, ja. Nej. Jeg har bare været mega uduelig indtil videre. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Åh, oh, nej. 1, 2... Nå, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeah! Nej! Gå væk! Nej! Okay. Der er en tid i. Nej. Er det ikke lidt sats, at det er den samme, der har reportet to gange i træk? Jo, det er. Jo, det er jo. Jeg synes bare, at vi skal stemme på Kan vi bare skip? Jamen nej, fordi det er jo helt sikkert Cecilie. Nej, det er... Prøv at se, sker der ikke noget nu? Åh oh, nej, det var virkelig dumt. Okay, der er faktisk ikke særlig mange overlevende tilbage nu, så nu skal jeg lige... Okay, jeg har faktisk en task her. Nu skynder vi os bare lige. Kom nu! Jeg ved ikke, hvad den laver, men jeg er vildt god til det. Nå, okay. Download it. Okay, vi mangler søst. Jeg mangler næsten kun to eller sådan noget. Vi skal bare hernede. Kom nu. Hvorfor alle de her dumme download? Det tager 300 millioner år, mand. Der skal ikke komme nogen nu. Jeg gider ikke. Okay, vi er enige om, vi er kun tre tilbage lige nu, så det er kun en af os, der er imposter. Og det er ikke mig, fordi at jeg har lige klaret næsten alle mine task. Men jeg vil sige, Anna, ikke også? Hvis det er dig, ikke også? Så er det eddermame godt spillet, fordi at du spillede din anden imposter-ven ud før. Præcis det, jeg siger. Jeg tror, vi stemmer dig, Vilas, fordi at... Så nu ser vi lige. Er det nu, jeg skal sige, det er mig? Ej, det er det ikke. Yeah! Nå, jeg er imposter igen, så nu skal vi bare dræbe en masse mennesker. Det bliver mega sjovt, det her. Og den her gang, der passer vi altså lige lidt ekstra på. Vi går altså efter at vinde nu. Nå, det er min imposter-kammerat. Det kan være, vi skal dræbe ham der nu. Så, fordi at så er der ingen af os, der ved noget. Okay, så kan vi lade som om, vi lige laver en task herop. Åh, godt gået. Okay, vi skal seriøst bare dræbe alle nu. Dum-di-dum-di-dum. Så løber vi bare lige den her vej. Og så løber vi bare lige videre. Godt, de ikke løb den vej. Oh shit, der er død body op i weapons. Jeg så en, der er død. Holy shit. Hvem er død her? Er det Anna og Mark? Der er tre mennesker der. What, der er tre døde? No. Hvem var det, der opdagede livet? Det var mig. Det var dig. Hvem var det, du fandt der? Jeg tror, det var Anna. Nå, men jeg så faktisk ikke nogen deroppe. Jeg var nede i det der... lover noget. Men der så jeg Vilas af dem. Så det kan heller ikke have været dem jo, egentlig. Det kan de jo godt. De kan jo bare have ventet. Okay, jeg skipper altså, fordi at jeg ved ikke lige noget. Jeg tror også, vi er nødt til at skippe den her. Nå, vi muter igen. Okay, venner, det går forrygende det her. De har ingen mistanke. Jeg synes faktisk, jeg er god til at lyve den her gang, eller spille lidt dumt. Okay, vi lader som om, vi er bange for Vilas. Okay, vi tjekker lige, om der er nogen. Det er der ikke. Og så dræber vi lige. Og så løber vi videre. Okay, please se, der ikke er nogen, der ser mig. Ej, goddammit. Morten. Mellem Reactor og Security, så ser jeg en, der er død. Jeg tror, det er ham der. Det er Vilas. Og så løber jeg længere op for at se, hvem der har dræbt ham. Og så kan jeg se Morten komme løbende derfra. Hvad? Det forstår jeg ikke. Det er vist ret tydeligt, det var Morten, det der. Nej. Hvad er din forklaring? Hvad lavede du der? Hvorfor løb du væk fra stedet? Hvorfor? Okay, for at være helt ærlig, så holdt jeg øje med Vilas, for jeg synes, han var lidt sus. Og så løb det var måske en dum forklaring. Nej, jeg løb efter Vilas, og så lige så var han bare død. Hvem er Electric? Hvem er Electric lige nu? Der er ingen, der ikke tør indrømme, at de er Electric lige nu, fordi... Der er en eller anden, der ikke sidder og taler Cecilie. Jeg var i Weapons. Jeg var i cafeteriet og lavede nogle task der. Morten, så men hvor var du henne? Hvad hedder det? Densi? Jeg var der mellem, hvad hedder det? Reactor Security. Jeg synes bare, det virker lidt sus, at du sådan så hurtigt skyder skylden på mig, når du selv har været der. Fordi jeg så dig. Jeg så livet falde til jorden legit. Det virker bare lidt sus, det du siger lige nu. Helt klart. Jeg tror faktisk bare, jeg stemmer dig. Så. Jeg tror, jeg stemmer Morten. Jeg har lavet en task. Siger det bare. En ja, det har jeg da også. Nej, ej, det er dumt det der. Det, eller det er det måske ikke alligevel. Det er nu ikke dig. Morten, du er ekstremt dårlig til at lyve. Jamen lad os bare tage en sidste runde, fint så. Vi kører bare en sidste runde. Hallo. Hallo? Hvem siger hallo? Nej, det var til min mor. Hallo? Nå, hej mor. Er det mor? Mor. Det ser ud til, at det bliver en sjov sidste runde, det her, nu når jeg er imposter. Hey, ja. Hvis der nu er nogen, der skulle se mig, så står jeg her og ligner en, der virkelig laver en task, ikke også? Ej, hvad så? Gul ventede ind i admin, imens jeg lavede swipe card. Det er gul, fordi han ventede. Nå, jeg synes også, det lyder sus, så jeg stemmer altså også bare gul, ikke også? Lad os håbe, det er gul. Og alle har bare stemt. Hvem har stemt på mig? What? Okay, men nej, det var ærgerligt, at det ikke var den person.
Okay, kan man rapportere? Nej, jeg klikkede ikke. Jamen jeg så Morten stå lige ved livet, og så kom jeg kom gående, og så reportede jeg. Fordi jeg så lige. Hvor er mordet henne? Jamen jeg skulle lige til at trykke report, og det virker bare så, at det var dig der trykkede report, for altså som og du var der ved Villas. Det lyder så meget som Morten er imposter. Jeg kommer gående, jeg ser Villas er død, og så ser jeg, skulle jeg lige til at trykke report. Men så kommer... Så det er Timmy, du siger? Men det var Timmy, der var ved og siden af Villas. Jeg kom også gående, og så skulle jeg tage report. Hvorfor skulle man gøre det? Crewmates, der kan vente egentlig. Er der eller har ikke tøjet til? Jo, der er sådan en ingeniør eller noget, der lige pisse, tror jeg. Der er sådan en, man skal grænse. Er det sådan en task? Men der er også en, der kan vente. Men der er nej, en anden... What? Jeg tror også, at det siger... Morten! Så er det Morten. Nej, det kan det ikke være. Nej, jeg skal bare væk herfra, Morten! Det er første gang, jeg ved dig som imposter! Ej, det var hyggeligt at spille med jer. Det var mega grineren. Det var vildt hyggeligt. I lige måde. Ja, det var det bare for dig. Ha' det godt alle sammen. Hej. Vi ses. Ses. Hej.